Hello, ist das am irgendein Video? Jeder so ein Globus, oh ja, Mensch, sagte er, ich bin so toll, Tratenstücke oder nur der am Krank. Man, das soll aber für Titel. Men vi har Batman med, som vanligt her for Globus. Han har også en YouTube-kanal. Så jeg tænker egentlig bare, I kan også subscribe til ham, som er linket nede i beskrivelsen. Så han bliver rigtig, rigtig glad, ved du ikke? Jo, så kan du også lige få en bøf. Yeah. Nå, yes. Hvis I ikke har gjort det, så må I meget gerne gå ned og smide subscribe. Like gerne videoen, og så ved siden af subscribe ham, der er en klokke, I gerne vil trykke på. Og så vil I få en notification hver gang, jeg lægger en video op. Og dagens kommentar i dag er, står på skærmen lige nu, og det er Mollymind. Du er min yngste YouTuber. Hvis I har en dårlig dag, bliver den god at se dig. Elsker dig mega meget. Det synes jeg er en super fed kommentar, fordi det synes jeg bare er fedt at vide. Altså, at man kan gøre en glad, hvis han er ked af det, ikke det? Så ja. Yeah. Hvis I vil have mulighed for at vinde dansk kommentar i næste video, så skal I bare smide en kommentar ned og altså en sød kommentar, ikke? Og så har vi lige sådan nogle boxes her, vi måske lige kan prøve. Ja, så jeg tænker, at vi ja, det var det, jeg skulle sige. Vi starter med de små, tænker. Okay, klar? 3, ja. 2, 1, nu. Okay, det er det dagtige, kan man sige, coin flip på en måde? Jackpot mere, eller sådan keys. Ja, der fik jeg 6 æbler. Det kan man måske bruge til at lave notches med, I guess. Ja, det tror jeg. Oj, jeg fik 20 moraler. Det gør jeg også. Jeg fik 20 moraler. Nice. Og hvad er de der bøger på? Hvad er det? Kid Dykker, tror jeg. Og der fik jeg 6 skud. Okay, vi går til lige mellem nu, tænker jeg. Ja. Godt. Det går meget, hvis jeg synes, I kan få nogle gaps eller noget brød. Ja, oj, jeg fik en lille box, lol. Jeg tager lidt en lille, så. Fik du en lille boks af en mellemboks? Ja. Det giver ingen mening. Rip. Og så fik jeg 20 maraler. Det er da meget godt. Til banden. Ja. Jeg tror måske, vi kan rank op i den her episode, hvis... Ja. For... Så får jeg også en lille boks. Og så får jeg en halv stik af maraler. Okay, og så tager vi den her. Ikke det godt. Åh, jeg var tæt på en stor boks, men jeg fik en halv stik af maraler. Du glemte dit boom. Nej, jeg har min. Ah. Så har jeg to. Oj, får vi gaps? Nej, jeg var en for... Jeg fik en halv stak guld. Jeg var så tæt på en halv stak... En stak gaps. Jeg har lige fået 6... Oj, notch. Nej! Jeg var en for 3 notches. Jeg fik Kid Troll, mand. Jeg kan se, Kid Troll, mand. Det bugger vist lidt herinde. Der er ikke en chance på. Nej. Og 6 stak sprød. 3 notches. Og giv mig lige 2. Okay, der. Wow. Okay, du får lidt godt, kan jeg se. Nå, jeg men jeg se. Tænker bare lige, kan vi lukke der? Jeg trykker bandemenu, og så kan jeg se, at vi har 2 stik moraler. Jeg tænker bare, skal vi ikke bare smide dem ind? Jeg har tilføjet 124 moraler. Og så skal vi bande, og så skal vi bandemenu sådan lidt efter. Og så kan vi se rank up. Skal vi ikke bare sige ranken op? Vi siger 3, 2, 1, og rank up. No. Og så hvis vi skriver chatten nu, så vinder vi 3. Super nice. Ja. Yeah. Og I kan se, er det ikke dig, der har høstet alt det prøv, vi har hernede? Jo, jeg har... Batman har været lidt i gang. Kan vi ikke sige det sådan? Jo. Okay, vi smider guld her, og det der, det har vi ikke rigtig brug for. Så kan vi smide det op, og ja. Nu skal jeg se, altså jeg har været entertaining, jeg har ikke spillet så meget her på Globus for det seneste, som de fleste af jer nok også har set. Men, det skal jo ikke, så skal man jo huske at tage sin kit stadig, kan man sige. Og Batman, han må lige, I må lige undskylde Batman til tastatur i hvert fald. Ja, det kan høre det. Men, skal vi ikke bare starte med, hvad vi har skaffet? jo. Okay, eller jeg smider lige de der æbler og lapis der, og så skal jeg måske lige have nogle gaps mig. Jeg tænker måske bare, at vi tager 1 notch cross, og så hvad, 16 gaps. Ja. Så lægger vi resten ind her. Men ja. Okay, skal vi bare starte for en anden, Batman? Jo. Okay, brød. Ellers skal vi så ikke bare... Alt det, der brød havde Batman skaffet. Så ja. Har vi det. Seashells, det var noget. Jeg ved ikke, om du har gemt Seashells, ikke sådan noget. Okay, der er... Nu kan vi starte bare 1 DC-paletter. 2 DC-paletter. 3 DC-paletter. Og næsten 4 DC-paletter. Det er fuldstændig vanvittigt. Men, jeg tænker lidt...
Skal vi tage 9, 10 stacks prøver, og så går vi ned og sælger? Ja. Okay. Og skal jeg tænke også lige, at jeg tager pot på mig. Jeg ved ikke. 5, 6, 7, 8, 9. Tag i hvert fald lige nogle pots på mig, for jeg gider i hvert fald ikke det med alt det her. Det vil være mega ærligt. Det gør vi heller ikke, når vi er lodge. Nej. Nej, men hvis folk lige har string, de skal ramme. Jeg putter så bare string og speed. Ja. Jeg tager ikke nogen chancer. Vi har lige ved så mange pots. Ja. Husk, hvis du putter også bare med, så husk, at jeg gem potsen, ikke? Fast gang. Okay, I kan se, vi har bowboost boon med os i dag. Det er Annens kom frem boon. Ja, det var hvad den hed, der strandede, kan du huske, eller hvad? Også Cave. Nå, ja, sgu da. Nå, men du pre-gabbede lidt der. God idé. Vi gik boonet, de skadede faktisk ret. Det er bare, fordi jeg mistede den. Jeg mistede også i to liv. Okay, det ser ud til, at vi kommer ned i... Det er ned. Okay, det var så ikke der, hvor jeg skulle gå ned. Kan jeg næsten gå ned? Nå, det er den her barrier. Nå, men i hvert fald så, til jer, der elsker Globus, så jeg skulle undskylde, at der ikke har kommet en video op for Globus i godt stykke tid. Og alle jer, der generelt ser videoen lige nu, I må huske, at videoen er lidt forsinket op. Jeg havde glemt at pre kort fra i går. Så ja, men kan vi ikke sige, at det vigtigste det er, at selve videoen kommer op? Jo. Godt, jeg har solgt alle mine forner. Og jeg kan se den ene checked op, så jeg tænker bare, at jeg prøver at gå for ham. Ja. Jeg har ikke engang mistet livet, det der. Nå. Hvad er det 60 subs, du cirka er på? Ja, det er det faktisk. Præcis. Så det er faktisk nice. Så skal vi sige... Og hvad med, du har lukket døren op? Nej, hvad? Det gør lige, at den er åben. Nå, Batman fik sgu lige lukket døren. Jeg ved ikke lige hvad der gik af ham. Men den er åben nu. Det er fordi, jeg er vant til at lukke døren normalt. Ja, det kan godt være. Måske skal det være en Iron Dør, lige når jeg tænker over det. Ja, eller nok Scotty Boy, som der er åben. Øj, hvad? Øj, Nå, men jeg tænker, skal vi tage 5 poletter hver? Det er godt. Og så kan vi sætte videoen af. Så ja. Yeah. Men de der ting, vi lige fik spillet her, det var egentlig meget fedt, synes jeg. Så fik vi også de ting, kan man sige. Det gjorde så, at vi rankede banden op, for eksempel. Så det er jo egentlig meget nice. Og ja. Yeah. Det kunne også godt være, at vi måske kunne prøve at få optaget noget PP op, hvis der var sådan nogen, der gad at gå ud. Og sådan, så vi havde en chance for at få noget PP op. Men det tror jeg ikke lige muligt, når jeg lige fik det. Okay, det er det sgu en god start, Batman. Start med en diamond. Det er jo nemt, da. Ja. Det kan jeg da også få. Nej, men så... Jeg vil høre, jeg lader bare være at sige, hvad jeg fik på anden i hvert fald. På anden? Nej, jeg skal nok stoppe med min jokes her. Ja, øj... Nice. Imellem en charm diamond og en normal diamond. Men ja, den her video bliver ikke så lang. Yeah. Gør den ikke, fordi jeg skal lige have noget op til i dag i hvert fald. Og hvis I har nogle idéer til, hvad for nogle videoer jeg kan lave, så skriv dem der gerne ned i kommentaren. Det kunne være mega nice i hvert fald. Jeg tænker lige inden, skal vi så ikke lige få farmet frem? Jo. Så det tænker jeg... Fordi vi har pænt mange muligheder for at lave herinde, altså. Ja, altså Batman er jo Batman, skal vi tænke på. Så jeg kan lidt af det hele. Yes. Men jeg tænker bare, skal vi ikke bare få farmet frem? Jo. Hvis jeg har nogle challenges, så er der også nogle fede nogen, som tænker også, det kunne være sygt, hvis I lavede det. Ja, måske... Så skriv dem i kommentaren. Vi har faktisk råd til at åbne vores charm table. Nå ja. Har du ikke også en mild? Jo, men jeg tænker... jo, det kan faktisk godt. Jeg har 1,3. Jeg har 1,05. Ja. Så ja, tænker jeg måske godt, vi kunne. Ja, vi skulle godt. Ja. Yeah. Skal vi ikke? Jo. Og så... Jeg ved ikke rigtig... Altså Batman, han tager bare penge fra os, sådan, så vi lige kan få adgang til det i hvert fald. Jeg ved kan ikke, vi splice det, eller... Skal vi... Så hvis jeg betaler 750, skal du så ikke betale 250? Hvis du betaler 500 hver. Ja, men det er bare fordi, jeg har 300 ekstra. Nå, jo, så gør vi det. Lad os gøre det. Okay, skal vi se her? En charm place.
1 million. Jamen, hvis du lige kan være adgang først, så tænker jeg lige, at jeg tager de her to frem derhenne. Og det er jo også meget fedt, at vi kan sådan en charm på dem. Fik sit tastatur på dem. Ja, selvfølgelig. Fordi så kan det være, at vi måske ikke får lavet... Ja. Måske kunne få noget XP til endnu. Hvis vi lige får nogle XP-bolser eller andet. Og så kan vi lønne mig til 4, og så inden vi jump, make up, så kan vi lige gå ud og jump i det. Eventuelt. Og så er den der. Og så tager vi lige den sidste farm her, og så går vi op og prøver at se, hvad vi kan få. Ja, yes, så fik vi lige farmen i hvert fald. Jeg kolder lige der i hvert fald, så jeg ikke skal stå og sige på det. Men jeg har fuldt sådan her, så lige er der noget godt, man kan få. P4 på hjelmen, det er jo en god start, kan man sige. Og P4 på bukserne. Jeg tænker, jeg nok går for bukserne i hvert fald. Det, har du noget levels? Vi har noget at blive sådan, men jeg tænker ikke, vi enchanter den her video. Jeg tænker, vi venter til næste video, hvor vi enchanter måske. Ja, det skal det. Og så kan jeg lige crafte lidt brød her. Så det er egentlig meget fedt. Og grund til, at vi ikke solgte alle brødet, bare rank op med det samme. Det er fordi, vi gerne vil have, at der sker noget i selve episoden, i stedet for at... vi laver en ny video, så ranker vi op. Det er jo ikke sjovt at sige på. Så det er derfor, vi lige ændrer det i hvert fald. Men jeg tænker, skal vi ikke bare... Det var gap. Men jeg tænker bare, at vi søger videoen af. Så vi vil se meget. Tak for at se med den her video. Husk med like, subscribe til kanalen, og så ses vi i næste video. Og bag man har kanalen. Hej.